når man er kreativ, så er det ligesom om processen, den ikke rigtig stopper. Så den kører ligesom videre, selvom man er blevet færdig med sin eksamen. Jeg tror, der er mange af os, der ligesom har brug for at både gøre noget praktisk og noget bogligt. Så i MegaLab, der har vi jo lavet vores display. Der har vi laserskåret delene for sig. Jeg synes, det er super fedt. Det er det bedste, der er sket for mig. Jeg tror, at mange, ja, i hvert fald også fra vores klasse, er sådan learning best by doing. Det er jo ret fedt, fordi vi har så mange maskiner, så der er også ret mange af os, som selvom vi har fået fri, så kan vi ikke lade være med at komme her. Jeg synes, jeg har lært enormt meget ved at komme hernede. BIM er, især Revit, er et rigtig godt værktøj, men det med at finde de hurtige løsninger, hvordan får man løst opgaven mest effektivt. Og der er der bare rigtig, rigtig mange tricks og tips, som man er nødt til at komme ned for at lære og finde ud af. Vi bruger værkstederne, lige så snart vi får en idé. Så, vi har alle redskaber til at udleve de skøre idéer, vi får. Og nogle gange så sidder vi her så længe, at man bliver smidt ud af vagterne kl. 2 om natten.